Hej. Nu er vi her på vores hotel, og så vil jeg lige vise rundt, hvordan en hel dag er hos os. Jamen, vi er på vej over at træne faktisk, så vi skal lige gå 2-3 minutter, så er vi over ved banen. Så det er selvfølgelig også dejligt, jo. Kan man stå direkte op fra sengen af og så afsted? Jamen, der er jo selvfølgelig... Kan jeg tage fra Dubai igen, jo? Selvfølgelig Erik, jo. Der tror han har en... Jeg ved ikke, hvor god tan. Høg kunne også være i spil. Så har vi Valen, hvis han nu kan komme op af sengen, selvfølgelig også. Det er umiddelbart dem. Lige... Ej, Michael Andersen også. Vi skal lige filme på en gang. Vi står selvfølgelig på driving range. Der er pres på. Og vi har betalt 1 million for de bolde her. Så nu skal vi lige have pres lidt på hø. Se om. Is på knæet og det hele. Så skal vi lige huske at filme på mig også. Nu her om lidt. Fordi så ser vi kontrasten. Ja. Jamen jeg kan fortælle lidt om min golfkarriere. Jeg spiller... En gang hver... Tredje måned, og alligevel er et naturtalent. Så det er jo selvfølgelig også... Det handler om boldåret. Og det har jeg. I forhold til høg og drejer, der står, og jeg ved ikke, hvad de laver. Det var så okay. Godt vejr her i Polen også. Masser af regn, masser af blæst. Altså, hvad fanden er det, der foregår? For det er vejr her. Ej, det handler altid om at lade som om, man kan finde ud af det. Og det er du mester til, Høg. Og så har vi jo den kæphøje Madsen, der var så fræk at kommentere på mit fremragende slag lige før. Nu skal jeg se, om jeg kan gøre kunsten efter. Nu skal vi have det quiet, please. Det er teknisk dårligt udført, og den kommer ikke længere end træet dernede. Træet det er cirka 120 meter væk. Det var middelmådigt udført. Jeg vil gå så langt, som du kan få et forsøg mere. Uden sige direkte fra modden. Så se om det hjælper på et slag. Ja. Det var lige før, det var bedre. Jeg blev mere tilfreds med det slag der. Jeg kommenterer lige. Jamen, jeg har en kommentar til... Skal jeg kommentere på, hvad Høg han sagde om mig, eller hvad? Jeg kommenterer på, afrunder lige. Jeg afrunder range spillet her, og jeg må bare sige igen, at jeg klarer den bedst. Du kan sagtens cut det, men jeg må også sige, drejer. Fint nok, vi ligger på måske lidt over nybegynderniveau, hvor jeg er erfaren. Og det er cirka der, vi er. Så nu går vi lige videre. Bare, kan vi få en kommentar på det? Jamen, prøv lige at sige lidt mere, end du er uenig. Du er ringe. Du er ringe. Flyt dig. Jeg står stadig længere end dig. Yeah. Jeg står længere end dig. Nej, du gør ikke. Prøv at se ham. Ja. Det var flot. Det var 100 meter. Så kan du gange det med to. Og gange det med karisma. Altså, det er jo nær dødsoplevelse, det her. Det begynder at lyne og torden, og jeg ved ikke hvad. Tag lige mine køller. Godt. Dårligste mand tager altid køllerne. Hvad laver du? Det er simpelthen for meget. Jeg arbejder i modsætning til dig. Nå, du tror, du arbejder, eller? Prøv at passe med arbejde. Hvad er det? Den eneste grund til, at træneren, de er, eller sådan en som Søren, han er med jo, det er for at skabe god stemning om aftenen. Så sidder de og lige hygger sig lidt, spiller nogle kort, og så laver de egentlig ikke mere på den tur. Hvem er det? Hej, Michael! Hvad så? Men, har du været i bad, eller hvad? Nej, jeg skal ikke. Nå? Hvad laver du? Jeg skal på et vaps. Se. Prøv at se, så kan man gå så anstændigt der på en træningslejr. Hold da op. Nej, hygger ikke overhovedet. Stod på driving range, ikke? Så er der lige pludselig gigant dårligt vejr. Lige betalt 200.000 kroner for at få 40 bold. Der er besøg. Prøv at gætte, hvem der er, der ruder så meget her. Og det er ikke mig. Og så kan du gange dem her. Tom minibar. Det er åbenbart så seriøst nu om dagen. Ej, det drejer dig at tage det hele. Nå, skal vi gå op til ham her? Lige at se, hvad han laver. Det er den eneste, der prøver at lave lidt, det er mig. Så se. Så ligger valen her. Prøv at se ham. Så ligger han her.
for skjoldet, og det er hver dag. Nu har vi kun været her en dag, men han ligger hele dagen. Og hvad laver du på din telefon? Sidder du og ser CS? Nej, jeg sidder lige og ser klip fra træningen. Nå, ser klip fra træningen. Altså, prøv at høre, hvor useriøst det er. Det er jo helt vildt. Nå, skal vi gå ned igen? Det var egentlig kun det. Det er ikke større, det var, så prøv at se, om der ruder så meget. Prøv lige, kan vi lige filme det? Ja. Prøv lige at se, om der ruder så meget her. Det er balen. Det er massen. Det er godt nok balen, der gør det. Til at ikke holde ud og bo med. Hallo? Hallo? Hvor bor du henne? Hvad så? 219. Okay. Sover I, eller hvad? Jeg ser Nicky Bille. Idolet. Nå, jeg kommer lige. Hvorfor da? Jeg kommer lige. Hej! Hold kæft! Så kommer filmstjernerne! Nej, prøv at se, lige film, lige film lige på hans ansigt. Prøv at se. Der er så dårlig stemning. Prøv at se en stemning. Det er jo generelt. Det er jo generelt. Hvad laver I? Hvordan er det endelig at være med i et program nu, når du har pladet så meget om det? Jeg har aldrig nogensinde pladet at være med i et program. Hvad hvis vi lavede den ikke i et billigt program? Så vil Olli være hovedpersonen. Det skal I slet ikke være i tvivl om. Få ham ud. Nå, I har et lidt anderledes værelse. Kan vi lige prøve at se noget rod her? Det er ikke okay. Nej, men du var altid... Jeg vil lige overraske dig lidt. Du ville godt være med. Hallo? Hvad laver du? Jeg skider lige. Gør du? Ja. Og hvorhenne? Nede ved... Der, hvor du spiser. Okay. Skal vi spille kort nu her, så? Var det ikke det, du spurgte om, eller hvad? Jo, men du har jo travlt, jo. Hvad? Du har travlt, jo. Med at skide? Ja, åbenbart. Okay, det er fint. Du kommer om 5 minutter. Jamen, som I kan se, så enten der er nogen, der spiller golf. Nu skal vi ned og spille kort. Der er nogen, der ligger og slapper af og restituerer og bliver klar til næste træning, som vi har allerede 16:30. Så det er egentlig meget forskelligt og individuelt. Jeg kan godt lide at lave noget. Det tror jeg også, der er rigtig mange, der godt kan. Så vi hygger os jo meget. Jeg synes, at vi har en okay stor kortklub faktisk. Nu spiller vi Handa, mig, Nikolajsen, Valen, Gus, Dyr og med, Oliver Olsen. Vi har faktisk en okay stor, så er der nogen, der spiller noget Vester, Erik, og nu er Lølle her så ikke, og Gus også. Så det er egentlig, vi har jo en okay stor kortklub, så der kan godt blive skrevet noget ind. Hvor Valen kom fra? Det er jo fordi, han ligger og flyder, som jeg ved ikke hvad, ind i den ting. Altså vi har jo, jeg har jo nærmest fået skaffet, eller bedt om 2 enkeltsenge, fordi han fylder så meget. Og det er jo, altså, allerede der er det rystende. Og selvom vi ligger i vores 2 enkeltsenge her i nat, så alligevel så vil han over og flyde over ved mig. Så jeg er nødt til lige at vække ham og sige, det går ikke. Hvem sidder han med? Hvem sidder han med? Hvem sidder han med? Hvem sidder der med? Jamen, hvem sidder der med? Duncan, prøv at høre mig igen. Så negativ. Det er kortklub. Det er, hvad vi har. Hvor er Nico? Jamen, han var ude at skide. Sund menu. Altid mellem træning. Masser af kage. Masser af kage. Protein, og vi skal virkelig have nogle kalorier indenbords. Så det er det, vi spiser. Der er ikke andet. Hver morgen, så er det herover. Hent sin kop. Så er det altså bare ud at tisse. Og det er det værste, vi skal hver morgen. Og så skal vi drikke noget pulver, og det... Ja... Det... Hvad siger du, det gør? Det var helvedes til. Det er ligesom at have fnat. Ja, det er ligesom at have fnat. Jamen, vi er på vej over at have andet pas i dag. Over i gym. Så... Hvad står programmet på? Hvad skal I lave du? Ja, vi skal... Hvis jeg kender klar op ret, så... kommer nok til at tage hele den til aftensmaden, så det er jo hele lortet, der bliver kørt igennem. Paolo, take your shoes off. Take your shoes off, that's why you fuck. On the foot you stand on, take your shoe off. Og bliv med at tryk så højt op, du kan hele tiden. Ja. Og du vil lige komme op min højde. Nu har vi lige været rundt og se her tidligere, hvad det er, vi laver, når vi ikke træner. Og der kan man allerede se, at der er en masse ting at tage sig til. Men det er jo ikke kun det. Der er også gode baner og ja. Der mangler ikke noget. Ja.
Klokken er 19.00, og vi skal ind og spise. Det har ikke været super mad indtil videre, men det er klart, det er mad, og det skal bare ind. Men hvad hedder det her, når vi spiser? Alle vores måltider. Så det kan I lige se.